Sydkorea er ikke opdateret endnu, og nærmer sig det snart 10.000. Men antallet i Tyskland stiger meget, hvor voldsomt det gør det. Se, der er allerede nærmer sig de 600 nu, og Frankrig også de 600. Spanien tordner også op, at det er jo næsten nærmest 50% ekstra, og stiger også meget i USA. Men jeg har jo sagt, at er der 3.200 smittede i USA, så svarer det til en tusindedel procent, så svarer det til 0,001. Men amerikanerne, de er så anlagt for sådan noget hysteri på grund af deres medier og sådan nogle ting. Så jeg tror, at hele USA vil gå i panik, når der bare er en tusindel af befolkningen er blevet smittet, så vil de føle, at coronasmitten er over hele USA. Der bor altså 320 millioner eller sådan noget i USA. Det gør der. Men når der er kommet så mange tusind, så vil man have sådan en følelse af, at smitten er bare overalt. Det er klart, når der er rigtig mange tusind. Så er smitten jo også svær, stiger også meget. Norge 106,1. Men Finland har ikke så mange bekræftede smitte, det har det ikke. Finland 15, men ellers stiger det bare sådan over det hele, og der kommer jo nye lande til. Yes, Rusland, kan de tal fra Rusland, kan man ikke de opstede fra 3 til 4, og det kan jo være flere hundrede eller flere tusind. Rusland, det tal fra Rusland er der ikke, kan man heller ikke stole på. Det er deres sundhedsmyndigheder sikkert under politisk kontrol af deres Putin-regering der. Yes, og det er klart, der er ikke så meget coronavirus i Afrika. Når de ikke tester for det, så er der altså ikke noget coronavirus, når man ikke tester for det i Afrika. Så de har jo mega problemer med fattigdom og alt muligt andet. Der kan man altså ikke forvente, at de tester flere milliarder mennesker. Yes. Men at det er sådan, det er sådan 6. Danmark er 23. Men det ser rigtig grimt ud, det gør det. At det bare stiger, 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 stiger. Der er ikke nogen, der ved, hvor meget det stiger til. Myndighederne kan jo sige, hvad de har lyst til. De kan jo sige 10% eller 15% eller 20% af befolkningen bliver smittet. Men det kan også være 80%. Og sundhedsmyndighederne her i Europa, de har jo fundet ud af, at smitten er altså, den er altså farligere end først Kina. Kina påstår, at dødsraten var omkring 2,1%, men det passer så ikke. Det var så 3,4%. Og så det er jo klart, hvor flere smittede, der bliver i Europa, hvor mere erfaring ved man. Og jeg tror også godt, de fleste videnskabsmænd får, de ved godt, at de tal for Kina, det er manipulerede tal. De kan jo se, at de passer jo slet ikke. De tal med, hvis der er 80.000 smittede, at der kun er 100 nye, når der bare så få 2.000 smittede, så er der flere hundrede nye. Men det er lige starten af virusepidemien. Det er jo sådan helt i starten. Da jeg startede min del 1 af den video her, så var der jo ikke nogen smittet i Danmark. Så var det jo dagen før, der var nogen smittet. Yes, jeg har ikke set med min del 1, er altså ikke særlig lang tid siden. Det var ikke mere lidt over nu, jeg kan ikke huske det. Det kan godt være, at jeg skulle se med min del 1 på et tidspunkt. Men klokken er 5:30. Jeg har set coronavirus nyheder i dag også, men det er altså, den snap bare, det er jo flere og flere, der bliver smittet, og flere og flere dør. Og på et tidspunkt, så går den der shoppepanik, den går ind. Altså når der er rigtig mange tusind, jamen så går folk jo i panik, og de vil have nok toiletpapir, mad, ris og dåsemad og sådan nogle ting. Og der er altså rigtig mange millioner velstillede. Middelklassen her kan godt gå ned og købe for 50.000 kroner, der er mange, så butikkerne vil blive tømt for mad og toiletpapir og dåsemad og alt muligt ting, og det er derfor, jeg gør det. Jeg er på førtidspension, og jeg har ikke særlig mange penge, men jeg har taget nogle penge fra min kasse, fordi jeg har købt lille lager af toiletpapir. Så jeg kan tørre mig bag i et års tid, men jeg har jo ikke nok køkkenrulle, det har jeg jo ikke. Jeg har jo kronisk forkølet, jeg går med lys og sådan ting, så jeg bruger sygt meget køkkenrulle, fordi jeg pudser næse 20 gange om dagen nogle gange eller mere.
Så det kan også bare være, at når den der shoppanik træder ind, og når der ikke kan købes mere, så må jeg gøre det anderledes. Så skal jeg til at... Så må jeg snyde min næse ned i min håndvask. Og få mit, ja, få mit snot ud af næsen ned i min håndvask. Og så vaske mit hænd i min næse. Men det er jo det, det, er jo det der er mest smittefarligt. Det var det, så det ved jeg ikke rigtig. Nej, jeg kunne godt stå her, når jeg har problemer med min næse. Jeg kunne godt snyde min næse ned i vasken her. Og så vaske mine hænder og vaske mit ansigt. Så. Nej, hvis jeg skal sidde her et år eller mere i min lejlighed, har jeg ikke tænkt mig at bruge alt mit toiletpapir til at pusse næse. Så er der rationering på. Så kan jeg så ikke bruge alt mit køkkenrulle til at pusse skærme på min computer og tørre næse og sådan ting. Altså hvis man ikke kan få fat på mere toiletpapir, ikke mere køkkenrulle, så... Altså... Hvis det scenarie bliver rigtigt, at der er så mange, der måske bare smidt, så er det jo en... Det bliver en total katastrofe, og det er jo ikke noget, vi har prøvet før. Så der er ikke nogen. Det er jo alt vil lukke ned i samfundet. Dem, som skal passe på os, bliver jo også syge. Politiet, militæret og lægerne og sygeplejersken bliver også syge på et tidspunkt, der er klar. Kan jo ikke komme 10.000 vis af syge mennesker ind på vores hospitaler, som er smittet med coronavirus. Ude af personalet også bliver syge. Dem, administrationen, dem som skal styre sygehus, bliver jo også syge. Altså alle bliver jo syge, ikke? Så og skal hjemmekarantæne. Der er også masser af mennesker, som vi har rigtig sagt, de vil skide og højt flok på det der karantæne. Hvis de har det dårligt, jamen så tager de ud på hospitalerne. Det er klart, hvis der er 10.000, 100.000 vis af mennesker bliver smittet, så er der mange mennesker, desperation, de vil tage ud. I stedet for, at de ligger og dør af deres lejligheder, jamen, så tager de altså ud til hospitalerne og forsøger at få noget hjælp, men hospitalerne er måske brudt sammen. Fordi vores sundhedsmyndigheder ikke i tide har sørget for, at der kommer nok sengepladser. Har jo ikke 100.000 sengepladser i Danmark. Jeg laver ikke en kritik af det her for vores sundhedsmyndigheder og vores sundhedsminister og vores regering og sundhedsstyrelsen så. Men når man ved, kender de tal, de kender jo udmærket de tal, at hvis 10% lige smittet, det er en halv million, 20% kan få brug for hospitalshjælp, jamen det er 100.000 sengepladser. Når man ved, at bare 10% bliver smittet, det er 100.000 sengepladser, og vi har ikke måske ikke få, vi ved ikke, om vi har nogle lade, overhovedet, vi har nogle lade sengepladser. Vores hospitaler er jo presset forvejen, der mangler sygeplejersker, der mangler læger og alt muligt ting. Og hvis der bliver flere 100.000 smittede, og jamen så bliver lægerne og sygeplejersker bliver så også syge. Det gør det. Yes, det hele kommer til at bryde sammen. Altså. Men jeg prøver, og jeg er klart, jeg må jo, selvom mit liv ikke er så godt, jeg er stadig glad for at leve. Og hvis det er sådan, jeg skal ende mit liv med en gang coronavirus, så er det jo sådan, jeg kan ikke gøre så meget ved det. Jeg kan jo ikke sidde her i min lejlighed resten af mit liv og komme ud. Jeg skal jo have noget mad og vand og vaske tøj og sådan nogle ting. Det er fordi, jeg har røget cigaretter 25 år. Jeg overlever sandsynligvis ikke nok en coronavirus smidt. Så fordi jeg er svækket foran, som sagt, kan høre, at jeg går og lyser og snotter. Det er allerede forvejen, det gør jeg året rundt, så... Jeg har allerede problemer med mine lunger, min vejrtrækning og forkølet og det hele, jo, så jeg er jo svækket forvejen, så... Så bliver der 10.000 vis af smittet eller flere hundrede tusind, jamen så skal jeg altså ikke ud. Det tør jeg så ikke, fordi jeg så kunne godt tænke mig at leve lidt mere. Men yes, men det er der i hvert fald lidt ærgerligt for mig, fordi efter jeg har gået her så mange år med at betale min dyre online ned og lån ned, og så når jeg ikke engang at blive færdig med det måske.
Hvis jeg får sådan en omgang af coronavirus, det er ikke sikkert, at jeg overlever det. Yes, smitten er og selvfølgelig også, den er gået over 100.000 nu. Smitten er steget til over 100.000, men det er jo kun, for det første, det kan jo være meget, mange flere i Kina. De der tal for Kina kan man jo ikke stole på. Det kan være flere millioner smittet i Kina. Det kan det. Yes, det var nok ikke så lang tid, så Kina så fræk, at de simpelthen påstår, at smitten falder i Kina. Kina har kontrol på det hele. Og det er kun i Europa, smitten stiger. Kina forsøger nu at lægge afstand til den virus. På en eller anden måde vil de godt have, sådan at den virus ikke stammer fra Kina. Kina ønsker ikke at blive forbundet med den der coronavirus. At de prøver i deres statsen med at lægge afstand til, at det er en Kina-virus. At Kina har nogen som helst andel i den virusudbrud. De prøver sådan at lægge afstand på det, at den virus har altså ikke noget med Kina at gøre. Sådan rigtigt. Og der er vist noget med, at den kinesiske censur, de censurerer ikke konspirationsteorier, at den virus stammer fra USA, så nu vender de, der er en masse konspirationsteorier om, at den virus stammer fra Kina eller et kinesisk krigsbiologisk laboratorium og sådan nogle ting. Så nu vender de historien på hovedet, og nu skulle du så åbenbart stamme fra USA, og det er sluppet ud i Kina for at skade Kina, men der er en masse konspirationsteorier. Men altså, nogle historier bliver ikke censureret i Kina af deres censur. Det har jeg læst en artikel, der jeg også gemt artiklen, så. Men jeg er ikke så optaget af de der konspirationsteorier. Jeg siger, sidder heller ikke og påstår, at den coronavirus, den kommer fra et kinesisk laboratorium. Det siger jeg ikke, den gør, men det kunne den godt. Så. Og hvis den coronavirus, som også hedder SARS-CoV-2, hvis den findes i naturen hos dyr, jamen så må den kunne findes igen hos nogle andre steder, men det gør den så nok, mystisk nok, gør den så nok aldrig. Det er også lige meget, men jeg har vil godt prøve at leve nogle år nu. Det kunne jeg godt. Jeg havde godt prøvet at rejse. Jeg har godt prøvet at tage kørekort. Måske prøve at få en bil og opleve at komme ud og rejse. Jeg har ikke rejst 25 år, så. Jeg vil indsat godt have prøvet at leve livet lidt. Det har jeg gjort i rigtig mange år. Jeg har sådan set, siden jeg kom på førtidspension som 34 år, der gik mit liv sådan set i stå. Så jeg sådan set siddet for det meste hjemme i min lejlighed snart 20 år. Og nu er jeg altså ikke en ung mand mere på 35. Nu nærmer jeg mig, nu er jeg en ældre mand på snart 55. Yes, men indtaget, jeg vil bare i sengen til Netflix. Det skal ikke være mere end to dele. Men jeg tror bare, desværre, det vil stige og stige og stige, det ved det. Og der er ikke nogen, der ved, hvordan det ender med. Og de der tal for sundhedsmyndigheder, om det skal være 10 eller 20, det er der altså ikke nogen, der ved noget som helst om. Det er jo bare nogle tal, det kan jo alle være. Jeg kan også godt sige, at det er 20% eller 17%. Det er der ikke nogen, der ved noget om. Og vores sundhedsmyndigheder, de har ikke engang gået i gang endnu med at lave ekstra sengepladser, nødpladser som pavilloner. Det kan godt være beredskabsstyrelsen, de har vist nogle lufttelte til få 100 mennesker. Det nytter ikke noget, at man har 20 lufttelte i Danmark til 200.000 syge mennesker, der bruger for læge. Det nytter ikke rigtig noget, at man har 200 sengepladser, eller nu man har nogle fældseng og sådan nogle ting. Det er jo slet ikke det, det er jo helt hul i hovedet, så. Yes. Hvis myndighederne ikke kan finde på andet det, jamen så er de der virkelig, så er de ukompetente, hedder det, hvis de ikke kan finde ud af at lave andre løsninger end nogle teltet med nogle fældseng. Hvis de forestiller sig, at det skulle redde Danmarks befolkning, hvis der er flere millioner bliver smittet, så er det jo hul i hovedet. Så men nu at se, hvad der sker. Yes, cut.